Kunne du godt tænke dig en lille sjov øvelse til både at øve din længdekontrol i potningen og også øve de rigtig vigtige pots, som er på mellem 1,5 meter og 3 meter? Så prøv en gang så med her. Hej, velkommen til. Mit navn er Nicolaj. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og vi er i Frederikssund Golfklub i dag på pottingring. Og jeg har en lille øvelse til dig, som er sjov og som er god, hvis du gerne vil øve din længdekontrol. Og du også gerne vil øve de kortere pot på mellem meters penge til 3 meter. Dem får vi mange af i den øvelse her. Øvelsen går ud på, at vi sådan set bare potter 9 huller, som I sikkert kender, at man gør rundt på pottingring. Men der er et lille twist. Og det er, at der er en, lad os kalde det en sikkerhedszone om bag ved hullet. Hvis man kommer ind for den sikkerhedszone, så lader man bare bolden ligge, og så potter man færdig, som man plejer. Hvis man ikke rammer den sikkerhedszone, så skal man lægge bolden en pottelængde tilbage, og så har man lige pludselig noget sværere pot. Prøv lige at vise en gang. Så lad os nu lege, at vi skal ind til det hul her. Vi potter. Slår et fint pot, lige et stykke forbi hullet, og den er tydeligt inden for min sikkerhedszone, der går herfra. Så hele vejen herover til. For kortere hullet, det er heller ikke godt. Det er vi ikke tilfreds med. Så får vi et dejligt hul nemlig. Så det var meget pænt det der. Så potter vi den bare færdig, som vi plejer. Lad os få et andet pot. Over til toren derover. Nu prøver jeg lige at potte den for kort med vilje, så I kan se, hvad jeg mener. Se, det er noget rod. Jeg er ikke inden for min sikkerhedszone, der ligger en halv cirkel om bag ved hullet. Så bliver jeg nødt til nu. Tag bolden. Læg din pottelængde tilbage, så mit pot, som var, hvad var det, 70 cm, det bliver lige pludselig til 1,5 meter pot ned ad bakken. Den er ikke sjov. Og så står man lige pludselig lidt presset der. Herfra, så gælder der stadig en ny sikkerhedszone. Det vil sige, det pot her, så er min sikkerhedszone, den er herfra og herover til. Så hvis jeg nu skulle være så uheldig, at den lige tager hulkanten og ruller en meters penge forbi, så kan jeg få lov til at lægge bolden endnu en pottelængde tilbage. Så kan man godt komme op på en del pot faktisk, hvis man ikke er skarp. Både til sine længder og til de korte pots. Så prøv det næste gang, du er ude og på pottingreen og potter 9 huller. Og lav det her lille twist med lave en sikkerhedszone om bag ved hullet. Det er sjovt, og det er hyggeligt, og det er rigtig god træning. Held og lykke med det.